Peter, det er længe siden, du har spillet så langt i kamp, var det ikke? Jo, men det er ikke så længe siden, jeg blev kørt rundt på den måde, så... Ja, det kan vi godt huske, ikke? Det var sådan de sidste 3 år, din karriere. Ja, det er du har haft en, ja. Det har jeg. Dumme svin. Det skal ikke. Det virker ikke, som om de lærer smads i her solrød, synes jeg. Ja, så begyndte de. Vi hører alligevel efter, bare. Thank you.